Velkommen til Uffes Verden. Jeg håber, I har haft en dejlig dag. Det er jeres solen skinner over Danmark. Det er kraftedeme da også bare på tide, at den gør det, altså. Vi er sidste september. Vi er faktisk den 22. Og det betyder, at jeg har premiere i morgen. Så har jeg lavet min videodagbog i næsten en måned nu. Og det har været hyggeligt hver dag. På nat i to dage, hvor computeren gik kold. Men det er jo sådan noget, der sker, når man arbejder med teknik. Jeg startede med at køre til Vejle i dag, og var over at lave interview med VLR, som dækker hele VLR-området, kan man sige det? Det kan man vel ikke. Det er sådan noget Vejle Fredericia, du er det noget. Da jeg har premiere i morgen i Fredericia. Og så kørte jeg sgu hjem igen. Det var en lang tur, men det var meget hyggeligt. Så er jeg på vej på Comedy Zoo. Jeg er lige ved at løbe. Ikke så langt, men jeg løb. Så nu er jeg bare på Comedy Zoo. Prøveshow. Og så derfra, så må det bare briste eller bære. Men altså, den skulle sidde der. Så jeg er ikke så nervøs. Jeg glæder mig bare sindssygt meget. Tulle, min kone, tager med og ser det for første gang. Så hvis det er noget rigtig lort, så er jeg på røven. Så hørte jeg i dag på vej hjem fra Vejle, at de har stoppet to hollændere nede i Rødby, som har smuglet narkotika. Over 3 kilo heroin i udhulede auberginer. Undskyld, jeg siger det. Er der snart mange auberginer, man skal fucking have med for at have 3 kilo heroin i? Altså, hvad fanden havde de regnet med? Uanset hvad, så er det sgu da mistænkeligt. Det er sgu da ikke sådan, at de bliver stoppet og siger, jamen det er fint, hvad skal vi? Vi skal på campingferie. Okay, I har et telt, I har et kogeplus, I har et liggeunderlag, I har en sovepose, og så har I 77 auberginer. What's the story? Morning glory, man. Men det eneste rigtige at gøre er, at hvis man skal smugle stoffer over grænsen, så skal man bruge en hund. Så skal man tage en, man skal putte op i røven på hunden. Ja? Fordi, og hør noget godt efter, hvis narkohunden bliver mistænksom. Ja? Get it, man. Apropos, putte ting op i røven. Riddersport? Nej, skrev jeg også i går. Og folk, der sidder i fængsel, får smule mobiltelefoner ind i fængslet. Jeg tror, altså i røven, altså hvor de får besøg, og så er der ligesom en, der kommer, og så siger jeg skal besøge ham her, og så har han lige sådan Nokia 6510 med, eller hvad fanden det hedder. Jeg tror bare, at der er rigtig mange kriminelle, der er glade for, at teknologien er så hurtig på mobiltelefoner, så de ikke er på størrelse med en mursten mere. Hvis I forstår, så er en lille frækker der. Men uanset hvor lille en mobiltelefon, og hvor glat den er, så har jeg et spørgsmål. Hvordan fanden får de opladerne